Så er EM slut her på Madeira i Portugal. Det har været et rigtig godt EM for mit vedkommende. Jeg har vundet 2 medaljer. En sølvmedalje på min 1,5 medley i en ny dansk rekord. Og en bronzemedalje på 50 ryg, også dansk rekord. Udover det har jeg svømmet dansk rekord i resten af mine finaler, og jeg har været finalen i alle mine løb. Så rigtig godt EM, og nu er det snart på vej tilbage til Danmark. Kan jeg have det godt.